Hej, jeg er Øjvind Blodørn. Jeg er på Vikingecenter Fyrkat, og jeg vil fortælle lidt om at slå ild. Jeg har her i min pung det, jeg skal bruge til at slå ild med. Det er et ildstål. Det er en skarp flintesten. Og det kan man lave gnister med. Og for at fange gnisterne, så kan man bruge det, der hedder fyrsvamp. Eller man kan bruge små stumper forkullet hør. Når man har fanget gnisterne, og det begynder at gløde, så skal man have noget, der kan gløde endnu mere. Og det kan man for eksempel med de her. Det er fra tislen. Det kaldes fnok. Og det kan man samle til en lille bold, hvor man kan lægge sin glødende fyrsvamp ned i, og så begynder det at gløde endnu mere. Man kan også bruge dunhammer. Dunhammerdunen er også rigtig god til at gløde. Så det er egentlig det, man skal bruge, og så skal man så have forberedt bålet, og begge dele viser jeg nu. Inden jeg begynder at slå ild, så skal jeg have forberedt mit bål, og til det skal jeg bruge forskellige ting. Det er rigtig godt, hvis man kan starte med kul fra et tidligere bål. Det fænger utrolig let, så det er rigtig smart at have. Du skal bruge nogle høvlspåner eller noget andet, der kan antænde let. Du skal bruge nogle småpinde. Det her det er birk. Det er rigtig godt at starte med. Fænger let. Der er masser af olie i. Og når bålet er godt i gang, så kan man bruge nogle lidt større pinde, men stadigvæk ikke for store. Har man så noget som det her, det er birkeris, og det kan også være godt. Det her er ikke tørt nok til at starte med. Jeg har også noget birkebark, og det er også rigtig fint. Det kan være fint til at så lægge det glødende materiale i, så man ikke brænder fingrene. Men det fænger også fint. Så nu vil jeg opbygge mit bål, og så må vi se, om vi kan få gang i det. Jeg forbereder mit bål på den måde, at jeg har det forkullede træ i midten. Og så lægger jeg de her birkepinde op i sådan en firkantform, hvor der er plads til det glødende materiale inde i midten. Der skal lige være stor nok plads til, at det kan komme ind og ligge der. Jeg kan lige med fordel lægge lidt spåner ind. Nogle af de lidt større spåner kan godt ligge herinde. Så når jeg lægger det glødende materiale i, så er der noget, der kan fænge. Så er vi klar til at slå ild med ildstål og flintesten. Jeg tager et stykke hør og lægger oven på min flintesten. Det kan også være, at man lægger det på undersiden. Det er sådan set ligegyldigt. Bare gnisterne, de kan blive fanget. Nu må vi prøve at se, om vi kan få fanget en gnist. Det er tæt på. Man skal være klar til at puste, og man skal have forberedt det materiale, man skal putte gnisten ned i. Så er gløden her.
Så er der ved at være gang i bålet, og så kan man faktisk godt begynde at så småt at lægge en lidt større pinde på. Den placerer jeg her i lidt mere pyramideform, så bålet falder ind i sig selv.